Nej, jeg er ikke kommet afsted. Jeg er ikke tryg ved i dag. Jeg har ikke lyst til, ganske enkelt ikke lyst til at sidde togbus, eller tog og bus, undskyld. Det er desværre, altså det var, når man, det skal jo kunne rejse, altså og mobil, geografisk, socialt, topografisk, kulturelt, mobilt samfund, eller ej, sådan, hvad må man sige efterhånden? Altså jeg skal jo kunne, altså jeg har gå på mine fødder, jeg kan, nej, cykle, jeg kan ikke, jeg er ikke så tryg ved cykleri her. Jeg synes, der er for meget anarki. Men nej, det sidder sådan lidt ved sociale medier, sådan, du skal ikke bare sådan tro på, at du ser, nej, men jeg taler ikke med nogen, og det har der nogle forklaringer på. Vi er mange, der er meget utrygge for andre, og der er nogle kulturer, hvor der er nogen, der ikke bliver accepteret, og så kan man jo bruge sit liv på at spekulere over det. Men sådan nu igen, altså, det er jo en ret stor hvid verden med det her sociale medier, og du sådan connecter med nogen sådan algoritmemæssigt, eller hvem du søger på, og whatever, og du sådan, der var der egentlig noget, hvor man sådan synes, at det giver noget mening at se, hvad andre poster og så videre, ligegyldigt sådan forskellige sådan inden for almindelige genrer af medier, sociale medier. Og så igen til sådan, okay, før i tiden, før verden var helt at lave, så havde man jo omgangskredser, så kunne man godt gå hjem og synes sådan, men den her person, det her for sjov, eller var det, altså, gjorde jeg min veninde ked af det, eller altså lang tid før tidernes morgen, der var bare i 20'erne, altså sagde han det for at gøre grin med mig, ham der, eller altså hvem var hende der, hvad det er hans kæreste, og så videre, eller er du sur, eller er det rigtigt, er I sådan der, det gør grin med det, ikke? Sådan, selv familiesammenkomster faktisk, for at være helt ærlig. Altså min bror, altså sad han og gjorde grin med, og havde opkøbt nogle, altså hvis man ville hjælpe fattige familier i nød, så han kunne da ikke se nogen problem i, at man købte nogle gamle boliger og sådan. Så hjælper man dem jo lidt med at gemme sig. Sådan kommer vi op og kører sådan alle politisk korrekte kvinder i familien. Hvordan han kan sige sådan nogle forfærdelige ting og sådan. Og altså, hvad med børnene og sådan. Jeg tror, der var næsten en halv time. Jeg har fortalt en historie før, men og så altså, det var en joke på. Jamen ved du hvad, du skal ikke så få os op i det her røde felt. Det var ikke sjovt, det for pokker da. Altså, så du var sådan, jeg synes, at det er okay, og sådan skal det næste sådan begynde at sige, at det er okay at bruge racistiske udtryk, og så synes jeg jo også godt, man må lige puffe lidt til nogen på en ud af bussen, hvis man synes, at de har for rødt hår, eller sådan. Er det også det for sjov, eller hvad? Sådan, gør du det? Nej, det var for sjov, eller sådan, okay, de sociale medier, sådan, okay, tredimensionelt, todimensionelt, eller, altså, hvornår laver du sjov, ikke? Fordi, altså sidder en anden person, det siger de alle sammen. Ja, men ved du hvorfor? Det er derfor, det er så nemt at svine andre til. Det er fordi, man sidder bag en skærm. Kære, jeg mener det ikke, det er ikke engang ondt ment, men det har vi jo snakket om, ikke? Men sådan, altså okay, sådan, der er mere og mindre sofistikerede måder, folk fremstiller ting på, og sådan, jeg skriver ikke sammen med sådan alt for underledige sådan kulørte, heller ikke sladderblade og sådan ugeblade, men det er heller ikke, altså jeg orker snart heller ikke. Jeg har haft min tid, hvor jeg læser tykke bøger, jeg kan ikke koncentrere mig, jeg er drøntræt og stresset liv efterhånden, og har haft stresset liv også. Tro det eller lade være. Altså ikke udseende, men når jeg siger sådan, at jeg ikke har lavet manuelt arbejde på den måde, men jeg har stadig haft et hårdt liv, synes jeg, med sådan bekymringer og sådan nogle ting, ikke? Men sådan, hvad tager jeg? Altså, hvornår kan man egentlig regne med, hvad folk siger? Fordi man læser noget i avisen, det er nok ikke rigtigt, det der er sådan. Ej, det er også, der var desværre også en debat, altså undskyld, det er nogen, der fabulerer lidt omkring ham der på Veganerpartiet, og det var bare for at høste stemmer, det var da vrøvl det der med, at det var kameratricks, så dårligt var der ikke nogen grise, der havde haft det, og sådan. Og så begyndte jeg at sige, bare det, at de overhovedet er spadet inden, og så videre, og det var egentlig ikke så relevant, hvor meget der var fusk, og sådan. Og så tænkte jeg, nu kan jeg ikke, altså, der var et eller andet, så gik det helt i sig selv, jeg tænkte, hold det op, der er nogle emner, man ikke skal diskutere, altså sådan, men okay, så siger vi jo sådan nogle ting som, at når du har været meget i dit eget community, i din egen med fællesskab, hvor man bare mener, som man gør her, og sådan, og det har jeg også været i, sådan, jeg var enig med dem, der var omkring mig, og så mødte jeg ikke så mange, der ikke havde samme mening, og sådan for eksempel, sådan siger, homoseksuel, ikke så, jamen der var en, jeg gik på kunsthøjskole med på et tidspunkt, sådan noget daghøjskole, ikke på et tidspunkt, hvor jeg ikke var så, hvor jeg mere sådan, havde sådan nogle kreative ting at lave, ikke, hvor jeg ikke arbejdede på den måde, og sådan noget snakkede noget om, at han var en speciel kirkesamfund, og sådan, han kørte en homoseksuel, de var ikke egnet til ægteskab, så tænkte jeg, laver du sjov, og sådan det der, og sådan, okay, hvad siger du, sagde jeg så, for den er en meget flink fyr, sådan. Han havde sine problemer, men
Han havde overvægt og sådan noget, men han tænker, det mener du simpelthen ikke, det der. Jo, det mente han. Og så den der, okay, sådan homofobi, jeg er sådan en rigtig mand, og sådan, okay, fint nok, den har vi hørt før i nattelivet og sådan, ikke? Men altså, hvor alvorligt mener du det her? Altså, kan du virkelig helt almindeligt? Mener du helt almindeligt, ikke almindeligt, sløderbrøvlehuller. Mener du seriøst, at du synes, det er forkert at være udlænding, mørk i huden, homoseksuel, feminist, på sin moderat måde, selvfølgelig veganer? Altså, eller er det simpelthen, mener du helt alvorligt? Altså ikke dem, jeg skriver sammen med, er der folk mere, er det sådan mere sådan helt legitimeret sådan miljøer, hvor det er mere eller mindre rigtigt, at de ikke vil have, vi kan ikke lide homoseksuelle, vi kan ikke lide indvandrere, altså sover jeg i timen, forstår jeg ikke mit samfund, har jeg ikke fulgt med, laver folk sjov, eller er det alvorligt, at de ikke kan argumentere for, eller bare ikke kan lide de her grupper mennesker, fordi har jeg sovet i min politisk korrekte time, altså, eller altså, er det ikke ekstremt, hvad der foregår nu med had, eller er det mig, der sådan ikke behøver at moralisere, fordi jeg bliver til grin, fordi selvfølgelig synes de det samme som mig. Det behøver man ikke sige, fordi hvorfor skulle jeg da undre mig over det? Og selvfølgelig kan en kvinde, der har kort hår og spille basket en gang imellem, og så går hun lidt hjem så går hun i byen med sine veninder og drikker nogle tøsede drinks på en bar i en lysrød kjole og flytter lidt med nogle fyre, som har store muskler og tatoveringer, så går hun hjem igen og spiller noget computerspil, og så tager hun en kasket på, og så surfer, så står hun lidt på skateboard, og så leger hun lidt Barbie-dukke, eller er det, altså, jeg har ikke forstået noget nu. Jeg prøver sådan, ser selvfølgelig også traditionelle nyheder og sådan noget, men jeg er stadig forvirret. Jeg har ikke været så meget i København, hvor jeg har boet i 30 år. Der har jeg ikke været rigtig længe. Jeg tror, det er over et halvt år siden, jeg har været der. Altså, så nu det er jo ikke fordi, jeg siger sådan, alle andre, de forstår ikke noget som helst. Vi er meget sådan, ekstremt tolerante og meget mere intelligente end alle andre der i København. Og sådan, hvad er det også for noget at sige? Sådan er det bestemt ikke. Der kommer også flere og flere herover fra vores by og sådan noget, fordi det bliver for dyrt og sådan noget. Men altså, man snakker ikke så meget sammen. Så man kan ikke kende og sige til folk, hvad mener du egentlig om? Man kan ikke kende sådan prikke folk på skulderen sådan, på en café eller et eller andet supermarked og sige, hvad mener du egentlig om det der? Så tænker jeg, at det er et eller andet vil drille mig eller sådan. Altså fordi, hvad sker der i hovedet på folk? Er det en joke med det her had? Eller er det ikke? Og det samme sådan, siger børn, ikke? Halloween. Altså sådan, nej, det var bare for sjov. Nu kommer trolden og spiser dig. Og sådan, du ved ikke, om den her lille pige, hun kan ikke sove om natten i 14 dage efter. Nej, det var noget farligt og sjov med. Men kom trolden og spiste hende, eller hvornår forstår pigen det her, det var en joke? Og tænk, at jeg kan komme herud, så, som ganske vist berøring med psykiatrien, men ikke psykisk syg på den måde, at jeg hallucinerer eller hører ting, der ikke er der og sådan noget. Men hvornår jeg er blevet simpelthen jeg er så stresset og forvirret, fordi hvornår gør folk grin med mine fordomme? Eller hvornår er det en realitet, at vi har former for retorik, som grænser etnisk udrensning i min opfattelse? Hvad laver folk sjov med? De står og siger, at du skal have 10 franskbrød med hjem. Jamen, det kan godt være, vedkommende er lidt kraftige, men de skal hjem og spise salat og sushi og bulgur og perlebyg. Eller hvornår, altså hvad? Jeg kan godt se den der står ikke, man skal ikke stå og overglo, at folk ligger på sit indkøbsbånd derude. Det er jo simpelthen så usympatisk. Gør folk det sådan, jamen, altså, jeg ved det godt, at jeg har prøvet bødejuice og så videre, ikke? Men hvad sker der? Kommer ikke rigtig ud fra nærmest min egen lille bys grænser, ikke fordi jeg vil kritisere byen, der er ikke nogen dårlige byer på lige nu, men altså sådan, tænker man kan være så lukket, så man bliver helt bekymret omkring, at sådan gammeldags, at man er så lukket, så man faktisk ikke engang ved, hvordan de tænker 10 kilometer væk, altså, og det er jo ikke en tid, jeg er vokset op i, hvis vi læser selvfølgelig, og sådan surfer på nettet, og skimmer forskellige artikler, og deler med folk på nettet, men kender ikke så mange mennesker mere, som jeg gjorde, kommer ikke så meget ud på samme måde. Så ved du rent faktisk ikke, at de 10 mennesker, du taler med, jeg ved du slet ikke, hvad alle andre mener om noget som helst. Tager jeg fejl, eller er der nogen, der kan informere mig om noget som helst? Ikke? Fordi det bekymrer mig da rigtig, rigtig meget. Når jeg siger, at jeg er bange, jeg er bange. Jeg er bange for, at jeg ikke forstår, hvad det er for et land, man lever i, hvad det foregår. Fordi så er det Goodbye-Lenin, den der film der, ikke? Og så siger vi, jamen kan man gå ind og bilde folk noget ind, og så hele verden har, at det ikke er rigtigt. Ikke? Jeg tror godt, de fleste ved, hvor jeg vil hen nu. Fordi jeg er meget stresset. Det er godt med informationssamfund, det er godt med mange informationer. Men hvis man udelukker folk for noget, alle andre ved, eller jeg ved, det er jo problemet med ensomhed også. Altså folk er rigtig ensomme, nu snakker vi rigtig ensomme, ikke? Jeg kan stadigvæk godt finde noget at sige, nu skal jeg altså tage børstbind til at gå i bad,
Jeg skal se ordentligt ud, jeg skal tale ordentligt, og sådan, hvis du virkelig bliver socialt isoleret. Sådan nogle mennesker der, det har vi jo været inde på før også, at de støder folk fra sig på alle områder. De er uhøflige, og de har ikke usøgnerede og sådan noget. Ikke fordi, at de har været så længe isoleret fra andre mennesker, så de ikke kan almindelige sociale færdigheder. Det samme gælder vel egentlig, hvis man ikke ved, hvad det er for nogle mennesker, man er omgivet af. Tager jeg fejl, eller er nu, der kan hjælpe med det her? Fordi det bliver meget, meget, meget bekymrende for mig personligt. Jeg er et godt menneske, men man skal have et ordentligt liv, ikke? Jeg vil gerne selv have en fremtid. Jeg skal genere nogen. Jeg skal fandme også, undskyld, pas på sig selv. Forstå mig ret. Man skal ikke ødelægges eller snarres eller noget. Nej. Yes.